bryllupsdag. Bryllupsdag. Ja. Det er for fuldstændig vanvittigt. I Spanien, i Peníscola, som er altså badestedet for tyskere, englænder og hollænder. Sindssygt hollænder. Og da vi ankom for 20 minutter siden, der var der badegæster ude på stranden. Herude? Men Ja. det er som om det er aftaget. Og til alle jer, der husker vores bryllupsdag, så kan I jo regne ud, at det er jo fordi, det er vores bryllupsdag har været sådan her, fordi der tordnede det jo som en i helvede, da du gift, ikke? Det kan godt huske. Det er kun 12 år siden. Nå, god dag. Hyggeligt. Hyggeligt. Kæreste venner, lykke med jeres bryllupsdag. Vi ved, at I hygger jer maks. Vi er også bare over, at vi ikke er med. Hygge jer. Vi er også over, I ikke er.